er du til en køreoplevelse, ud over det sædvanlige, god plads, masser af ekstra udstyr, så kig med her. Knaus Van Zeesem TI 640. Den er bygget på en MAN undervogn. Den har et lavt chassis, og den har den her luftundervogn, det vil sige, at selve affjeringen, det giver en helt exceptionel køreoplevelse. Selve førerpladsen, man sidder godt, der er god plads. Man kan få den her oplevelse lige så vel, som man så ser i bilen derhjemme. Der er navigation, der er Apple CarPlay den her. Den her har manuel gear, der er mulighed for at tilkøbe automatgear også, hvis man gerne vil have det. Men sådan hele oplevelsen af at sidde her, det er bare, det her det kan kun blive en god lang tur. Lad os prøve at se, hvad der er om bag. Sædegruppen og den måde, man befinder sig på her, det er rigtig behageligt. Gode sæder, mulighed for at indstille det, som man gerne vil. Der er fire pladser, så når vi skal køre, så kan vi være fire mand. Der er gode muligheder for at indstille bordet på alverdens forskellige måder, sådan så alle kan få plads til deres ting. Ovenlysvinduet, det giver en god rumfølelse, synes jeg. Selve kassen her, den er væsentligt bredere, synes jeg, end nogle af de andre, jeg har været i. Så derfor så giver det bare en anden rumfølelse, og det føles rigtig godt. En af fordelene, som jeg er nødt til at fremhæve ved den her kære Van Zeesem, det er pladsen herinde. Rumfølelsen, den er god. De her 20 cm ekstra på den her 2,20 m, som jeg står i, det giver bare en anden oplevelse, når man bevæger sig rundt. Selve køkkenet, der er god plads. Der er også mulighed for lige at knappe en lille ekstra bordplade op, hvis man har brug for at skære nogle grøntsager, eller hvad man skal finde på, når man befinder sig her. Masser af skuffer og skabe. Stort, lækkert køleskab, hvor der er mulighed for masser af plads til grøntsager, mad og det lignende. Badeværelset herude, hvor der selvfølgelig er mulighed for at gå i bad. Og nede i den bagende hernede, der er soveværelset. Der er flere behov, man gerne vil have opfyldt, når man skal afsted på ferie. Det er jeg med på. Men en af dem, der er vigtige, det er, at man ligger godt, og man sover godt. Det er der masser af mulighed for her. Gode madrasser, god plads. Jeg er 2 meter lang, jeg kan ligge her uden problemer. Udover det, så har jeg mulighed for at få lagt en plade på her, hvor jeg kan lægge et ekstra stykke madras på, så der faktisk er mulighed for at sove 3 mennesker. Som I kan se, så ligger jeg også en lille smule højt, og det er fordi hernede under, der befinder garagen sig, og den skal I nok få lov til at se lige om lidt. Og som en sidste lille sned afsløring her til sidst, så synes jeg lige, vi skal nævne, at herover der er nogle klædeskabe, hvor jeg har mulighed for faktisk at åbne her på en nem og hurtig måde, og så komme til mit hængende tøj på bøjlerne. Dejlig og nem løsning. Nu er det jo ikke her, man skal opholde sig, når man er i en camper. Jeg har sat mig ned kun lige for at illustrere, hvor meget plads der er. Cykler, campingstole, borde, telt, alverdens ting, og så prøver at der er så meget plads hernede, så der kan du få alt med det, du gerne vil med på tur. Er du blevet mere nysgerrig på at se, hvad Van Zeesem måske kan gøre for dig, så hop ind på knaus.dk og se de forskellige modeller derinde, eller tag ind til en af vores forhandlere og se en live.